En sejlende drone, der kan foretage ubemandede søopmålinger, kan måske blive et nyt sydfynsk erhvervseventyr. Dronen er udviklet af Svendborg-virksomheden Dana Dynamics og er resultatet af det første forløb i Fyns maritime klynge Startup Hub, der har sørget for hjælp og sparring til udvikling af virksomheden og de svære skridt fra idéfasen til et færdigt produkt. På bare halvandet år er Dana Dynamics gået fra 2 til 8 ansatte, og forventningen er, at der er et stort marked i Europa for den ubemandede sejlende drone. I mange havne er der nemlig løbende brug for opmålinger i forbindelse med havneentreprenørarbejde, og her kan dronen fra Svendborg løse opgaven både hurtigt og til en konkurrencedygtig pris. Det er samtidig håbet, at dronen, der er 100% dansk udviklet, kan bane vejen for Sydfyn som epicenter for autonom skibsfart. Velkommen til Sydfyns Puls, Diablo Play.dk.